Hej Marie. Hej. Hvad fanden laver du? Sidder og leger med de kameraer. Ja. Det er de gode gamle sommerdage, hvor vi sad og filmede vores tur ude på rideskolen. Ja, vi lavede bare sådan midt om natten, så det var sådan, okay, klokken er et eller andet. Vi skal op nu. Ja, på ridelejr. Ja. Og nu er klokken alt for mange. Lad os gå i seng. Men vi har ikke rigtig lyst. Marie har nudler med. Ja. Jeg har en scratching med, som du skal scrape og klare med over hele. Jeg har penge med. Hvad er det? Det er det nemlig. Når jeg købte de rigtige med kyllingsmækkerne. Nej, du kan holde stille. Skal lige have en skarp billede, og det må du ikke få. Se et flot banegård. Jeg har også. For sagen, det svømmebord, mine damer og herrer. Ja. Chokolade. Det kan jeg ikke huske. Signe, hun er bare helt glad. Jeg har en scratching med, Ja. Signe, du har en næse. Nå, det er den, jeg fik af Hanna. Ja. Og den er på off nu. Prøv at spraye Marie i øjet. Det Ej, var jeg fik sjovt. sådan mærkeligt hårnød i håret i går, ikke? Og så forresten, kan I to godt lige med Randa? Ja. Fint. Det er godt, fordi jeg tog nemlig kun en Pepsi med, den vil jeg have. Det må I ikke få pip. Så kunne jeg sætte mig faktisk så det har vi. Men det er fordi, vi havde nemlig kun 3 Pepsi'er tilbage, og jeg har ikke fortalt min mor, at jeg tog dem. Ja, det var en god idé. Så jeg skulle lige sådan som... Jeg har heller ikke fortalt Vi sidder i budsnummer det var så 931. Jeg gentager en gang. Det skal vi se. 931. Jeg kan ikke se jer. Det er fordi, vi regnede med, at vi få den, når vi var her. Jeg har en iPhone 5. Jeg får den med klappen. Jeg har en Nokia Lumia. I går ikke også flække her. Jeg siger mig, jeg har bare en Nokia et eller andet. Fordi der er hul på min handske, og så har jeg flækket min negl her, så pludselig klippe alle de andre. Prøv lige at komme med dine negle, så man rigtig se, hvor fascinerende de kan være. Se. Det er flækket, ikke? Og så bliver jeg nødt til at klippe de andre for det, så det er dumt. Det er faktisk lidt svært at filme Marie Luxus stille. Jeg sidder rigtig godt til kameraet. Hvad er det for en film, du vil lave? Jeg fandt kun ud af, at det var en sportsfilm. Kan man lave film? Hvad? Nu kan man lave film. Nej, jeg synes ikke. Nå. Det var fordi, at altså, til at starte med, der ville jeg lave en film. Sådan, den kommer jeg også til at lave på et eller andet tidspunkt. Nå. Sådan om året, ude på Krokum. Nå. Så det er da først færdigt om et år, eller hvad? Nej, om sidste år. Nå. Faktisk fik jeg ikke taget mig sammen til at lave den alligevel. Så tænkte jeg, så ville jeg lave en video med sportsbrænderne. Kan vi ikke godt få den der skærm derovre med? Sportsbrænderne, du får. Nej. Ja, altså, men hvis man ser på Jolly, så er hun bare en ren kedelig nødformest. Kom op. Bare mig op sidste, det var hun godt af. Ej. Hun var faktisk meget sød, når hun er blevet klædet. Ja. Og nu kommer der en bus, der ikke er i rute. Bruger du billederne fra der, hvor hun er ved at stejle ind i mig, eller altså lancere den? Hvordan er det bare sådan en video? Og nu kører vi så bare. Hej, bus, der ikke er i rute.